Hej, jeg hedder Sara Jensen og er ernæringskonsulent her i Hvidovre Sundhedscenter. Og jeg hedder Louise Thunbo, og jeg er klinisk diætist i Sundhedscenteret. Og vi er en del af det team, der kan hjælpe dig godt på vej, hvis du har fået en kræftsygdom. Vi kan vejlede dig og dine pårørende, hvis du har behov for noget vejledning omkring kost og ernæring. Mange oplever bivirkninger, såsom smagsforandringer, madlede, kvalme, opkast måske også, som kan gøre det svært at få næring nok og holde sin vægt. Men det er rigtig vigtigt, at du holder din vægt under det til behandlingsforløb, så du ikke mister dit funktionsniveau. Vi vil rigtig gerne hjælpe dig med gode råd og idéer til, hvad du kan spise, så du kommer godt igennem dit sygdomsforløb. Så er du allerede i et forløb med kræftkoordinator eller i genoptræningen, så kan de henvise til et forløb hos diætisterne. Du kan også ret henvendelse til din egen læge eller til den behandlende afdeling, og så vil kræftkoordinator ringe dig op og koordinere et forløb her i Sundhedscenteret.